Hej alle sammen og velkommen til. Jeg hedder Simon, og i dag vil jeg vise jer, hvordan jeg lavede min video Scary dukke. Eller dukke, ja. Først tog jeg mine 2 klip. Så lavede jeg en ny composition i bredde 1280, højde 720. Så kan man kalde den et eller andet. Og jeg tror ikke det her det bliver HD. Eller jo, det er for det bliver HD det her. Så tager du dit klip, gør det den størrelse som at den er. Sådan. Bare sådan der. Så tager jeg mit andet klip her, som jeg skal jo have ongen på. Gør det en størrelse. Jeg starter med bare at gøre sådan her. Så går jeg herop på den her pentog. Du kan også tage G. Så kører du hen af her. Rundt om denne her. Indtil du kommer hen rundt. Sådan. Så kan du se den er klippet ud her. Så kan du gøre den størrelse du vil have den. Gør vi den sådan her. Og så har jeg så bare lavet flere af dem. Sådan så ligner der er flere. Hvis du gerne vil have dem til at bevæge sig, så kan du gøre det meget let. Men det tager noget tid at gøre det. Så vi tager for eksempel den her. Den vil vi gerne have til at bevæge sig herfra og herover til. Så går du ned på den her pil. Bum. Transform. Bum. Sætter alle de her uger til. Og så hver gang du trykker her, så går den en frem. Så kan du for eksempel rykke den 1, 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 1. Og når videoen så er ved at slutte, så skal vi nogenlunde bare lige være her. Så kan du se, når jeg afspiller den, så gør den sådan der. Og så er den færdig. Men det tager ret lang tid, hvis du skal sidde og gøre det med hver enkelt. Tak fordi I så med i min lille guide. Så må I se om I kan få det lavet. Husk at subscribe til den her channel og til Flamesman 1. Vi ses. Hej.